on, boys. Come on. Australsk fodbold er et ekstremt hurtigt boldspil, med tæt kropskontakt, hurtige præcise afleveringer og mange scoringer i løbet af en kamp. Spillet er hurtigere end almindelig fodbold, men har ikke den fysiske kontakt, som rugby eller amerikansk fodbold har. Man kan faktisk spille en hel kamp uden at blive tacklet. Der er ingen offside-regler, så spillet er meget offensivt. Australsk fodbold har været spillet siden 1850'erne og er den største og mest populære sport i Australien. Ligesom landet, hvor sporten er opfundet, er banerne enorme. De kan være helt op til 173 meter lange og op til 117 meter brede. Sammenligner man det med en almindelig fodboldbane, kan man bedre forestille sig, hvor langt man skal kunne løbe i en kamp. Australiens VM-kvalifikationskamp i fodbold i 1997 blev spillet på MCG, Melbourne Cricket Ground, australsk fodbolds hjemmebane. Selvom man har faste pladser, ligesom i almindelig fodbold, kan spillerne løbe hvorhen de vil. Forsvarsspillerne kan angribe, og angrebsspillerne skal forsvare. Det er et spil med konstant bevægelse, så i den henseende minder det meget om fodbold. For bedre at kunne forstå spillet, er det vigtigt at lære nogle af de vigtigste ting. Bolden kan afleveres fra spiller til spiller på to måder. Den første måde er et spark, hvor bolden kommer fra en spillers fod til en anden spillers hænder. Der er mange forskellige spark i australsk fodbold. Torpedosparket er et spark, hvor bolden snurrer gennem luften som en patron. Dette gør, at den kan komme enormt langt. Se for eksempel denne spiller sparke en torpedo. Bolden ryger omkring 80 meter op ad banen. Det mest brugte spark i australsk fodbold er et drop punt, der får bolden til at spinde ende over ende. Dette spark er meget præcist, både til at skyde for mål og til lynhurtige afleveringer. Drop puntet bliver brugt til skud fra 15 til 50 meter og kan også bruges, når man løber. Det mest interessante spark er banansparket, som bruges, når man skal skyde på mål fra spidse vinkler. Den anden måde at aflevere bolden på er ved hjælp af en handball. Dette gøres ved at holde bolden med den ene hånd og slå til den med den anden hånds knyttede næve. Dette kan gøres meget hurtigt, og det bruges til at få bolden ud til en fri spiller. Nogle spillere kan handballe lige så langt, som andre kan sparke.
spilleren ikke har andre muligheder, kan han vælge at løbe med bolden. Og når en australsk fodboldspiller løber, så går det stærkt. Når man løber med bolden, skal den røre jorden hver 10. meter. Dette gøres ved at drible med den, en såkaldt bounce. Hvis dette ikke gøres, får modstanderen tilkendt bolden af dommeren. At gribe bolden hedder at marke, og er sikkert det, som ser mest fantastisk ud ved en australsk fodboldkamp. Når man har grebet en bold, som er blevet sparket mindst 10 meter, får man en slags frispark. Det vil sige, at modstanderne må ikke tackle dig, medmindre du løber videre med bolden. Der er 2 måder at marke på. Den første måde er, hvor man griber bolden på brystet. Den anden måde er at gribe bolden over hovedet. Dette er den mest spektakulære måde at gribe på. Australsk fodbold er en af de eneste sportsgrene, hvor man bliver belønnet for en god tackling. Man må dog kun tackle personen med bolden og aldrig tackle bagfra. En sjov detalje ved australsk fodbold er måldommerne. Det er deres job at holde styr på målene. Der er 2 slags mål. Det første og det bedste er et goal, som giver 6 point. Dette scores ved, at bolden bliver sparket ind mellem de 2 midterste stolper, uden at blive rørt. Det andet slags mål hedder et behind, og det giver 1 point. Dette scores, hvis bolden ryger ind mellem en inderstolpe og en yderstolpe, eller hvis bolden bliver rørt på vej ind i målet. En typisk score i en kamp kan se sådan her ud. Hold A, 10 goals og 10 behinds, og det giver tilsammen 70 point. Hold B, 10 goals og 5 behinds, som giver 65 point. Og det hold, der har flest point, de vinder. Der er 22 spillere på hvert hold. Der er 18 spillere på banen og 4 udskiftere. Modsat fodbold må spillere gerne komme på banen, efter de har været ude. Man spiller med 6 spillere i angrebet, 6 spillere i forsvaret og 4 på midten. Derudover er der 2 wings. Kampen starter med, at dommeren giver bolden op på midten af banen. Dette gør han også efter hver goal. En spiller fra hvert hold, en såkaldt ruckman, hopper op efter bolden og prøver at guide bolden ned til en medspiller. Ruckmannen er som regel en høj og stærk mand, som både skal kunne springe højt og være i stand til at løbe alle 100 minutter af en kamp.
resten af midtbanespillerne svarer til motoren i en bil. Det er dem, der skal holde spillet i gang og skabe mulighederne for angriberne, ligesom i fodbold. Forsvarsspillerne er som regel store, men hurtige og i stand til at skabe muligheder for kontraløb. Men de skal også være i stand til at ødelægge modstanderens scoringsmuligheder. Angriberne er de helt store stjerner i australsk fodbold. Ligesom i almindelig fodbold, kan en god angriber vende en kamp fra nederlag til sejr. Der er lige så mange spillestilarter, som der er spillere. Nogle er små og hurtige, og andre er store og hårde. Der er plads til alle i australsk fodbold. Store som små. De professionelle spillere i Australien arbejder hårdt for at være med på toppen. Ligesom i almindelig fodbold kræver australsk fodbold hurtighed og hårdhed. Flere professionelle spillere er blevet målt til at have løbet en halv maraton i hver kamp. Det er heller ikke unormalt, at en spiller kommer 3,5 meter op i luften efter en bold. Australske fodboldspillere findes i alle størrelser. De mindste er omkring 160 cm høje og vejer omkring 60 kg. Og de største over 2 meter høje og kan veje helt op til 140 kg.
Australsk fodbold kræver hurtighed, hårdhed og styrke. Ikke kun fysisk styrke, men også viljestyrke og mod.